Jeg hedder Hans Sandgren Jacobsen. Jeg har en tegnestue på Grenaa Havn. Jeg er uddannet møbeldesigner og uddannet møbelsnedker. Jeg får inspiration fra vandet udenfor og naturen udenfor. Vandet, det er sådan en slags ro eller uendelighed på en eller anden måde. Vind, vejr og skyerne, det reflekterer. Det er sådan et spejl af, hvad der egentlig sker udenfor. Og så gør man det selvfølgelig ved at sidde og skitsere og lade ens arkiv fra underbevidstheden rulle igennem hovedet og bruge det som en arbejdsmiddel i forhold til at skabe nye designs. For mig er skandinavisk DNA noget med ærlighed i forhold til materialer, omtanke og langtidsholdbarhed. Vi prøver ikke på at lave noget, der kun lige kan holde 1 eller 2 år. Grunden til, at det er vigtigt at tænke bæredygtighed, det er, at der ikke er uendelige ressourcer, og vi bliver flere og flere mennesker, så derfor skal man kunne bruge tingene igen. Det unikke ved et rotobed-seng her, det er jo virkelig, at man kan hjælpe folk til at være mere selvhjulpende. Få en større frihed i længere tid, kan man sige, selvom man er blevet syg og handicappet af nogle forskellige ting. Det, jeg er mest stolt ved sengen, det er jo faktisk, at den er blevet gjort mere hjemlig. Vi har introduceret det her træ og mulighed for at sætte noget tekstil på, så man egentlig kan præge den, så man har lyst til at gøre den sådan mere personlig. Hvis man kigger på noget, som kan glæde en, så tror jeg faktisk, at det kan hjælpe en til at tænke positivt.